Hej, vi er 3 HTX-elever, der har arbejdet med et projekt omkring hjemmesider, og der skal vi blandt andet lave en video, der forklarer teorien bag en hjemmeside. Jeg vil fortælle lidt om formål med en hjemmeside, og noget omkring brugervenlighed. Hvis vi starter med at se på formål, så vil jeg overordnet sige, at der er 4 sådan hovedformål. Det ene det kan være at informere, det andet kan være at kommunikere, reklamere eller underholde. Derudover så kan der være tale om, at en hjemmeside har mere end et formål. Det er faktisk meget almindeligt. Det er de færreste hjemmesider, der kun har et. Og til sidst så kan man snakke om, at der er et synligt formål, og der kan være et skjult formål. Hvis vi starter med at kigge på de forskellige kategorier, og på om hjemmesider har mere end en kategori. Hvis du tager en hjemmeside, der kun har en kategori, så kan du se på Wikipedia. Deres eneste formål, det er at informere. Der er ikke nogen reklamer, der er ikke nogen, der prøver på at sælge dig noget. Du kan ikke rigtig kommunikere eller nogen på anden vis. Du kan selvfølgelig komme med et indlæg, men det er ikke på den måde direkte kommunikation. Så her der er der ikke noget skjult formål. Hvis man vil kigge på en side, som har mere end et formål, så kan man for eksempel gå ind på den her miniklip, som egentlig oprindeligt er en spilhjemmeside. Den vil man sige, okay, deres formål det er at underholde. Men hvis man kigger på det her spil Club Penguin, så kan man se her lige om 2 sekunder, at der faktisk er noget, der hedder Buy Membership. Det vil sige, at der er faktisk indbygget en reklame inde på den her spilhjemmeside, som på den måde er et skjult formål ved, at okay, men hvis du vil have den her underholdning, så er du nødt til at købe det her produkt. Altså er der indbygget en reklame i en underholdningsside. Hvis man vil kigge på en af de sådan rigtig indviklede, så kan man tage Facebook. Det vil man jo sige, okay, det er en hjemmeside, hvis formål er at kommunikere. Men hvis du nu for eksempel siger, at man går ind på Amnestys side herinde på Facebook, jamen så vil du sige, okay, udover at skabe kommunikation, jamen så er der også her for eksempel en masse information. Altså har hjemmesiden igen 2 formål. Udover at de har de her 2 formål, så kan man se hele vejen herude i siden, der er der reklamer. Det vil sige, det er også noget, der reklamerer. Det vil sige, så har du nu lige pludselig 3 formål. At den første er, at den siden er beregnet til at kommunikere. Derudover så har du, at der inde på undersiderne bliver informeret omkring forskellige ting. Du har, at der bliver reklameret ude i siden. Plus, at der jo faktisk også findes en hel masse spil på Facebook. Så du har også, at det er en underholdningsside. Det er faktisk meget almindeligt det her med, at sider i dag har mere end et formål. Hvis vi skal ud fra den hjemmeside, som vi har fremstillet her i Kommunikation og IT, så er formålet med vores hjemmeside at reklamere. Det handler om, at vi har et enmandsfirma, entreprenørfirma, som gerne vil have nogle kunder. Hans formål er så at skabe den bedst mulige reklame for sig selv. Derfor er det meget vigtigt, at man tager højde for, hvad det er for en målgruppe, man prøver at ramme. For hvis du siger, okay, men hvis du vil ramme en målgruppe af ældre, så skal man måske ikke bruge så nyt et design, eller så indviklet et navn, som vi har brugt. Det er meget vigtigt, at man kigger på, okay, hvem er det, man gerne vil nå, og hvad er deres IT-kompetencer. Hvis du vil nå nogen, der har dårlige evner, eller hvad man nu skal sige, eller ikke er så gode til det, så er det vigtigt, at man laver en hjemmeside, der er simpel og lige til at bruge. Den her hjemmeside, den henvender sig både til erhverv og private, det vil sige, det er nærmest en kæmpe stor målgruppe. Derfor så er vi også nødt til at vælge noget, som vi er sikre på, at det er noget, som alle vil kunne finde ud af, og som alle kan gennemskue, at der ikke er noget som helst inde i det her. Jeg vil gå over til at snakke lidt om brugervenligheden med en hjemmeside, lige præcis vores hjemmeside selvfølgelig, og der er det igen, at det er målgruppen, der bestemmer, hvordan din hjemmeside hvordan brugervenligheden skal være på den. Har du nogen, der er meget gode til at bruge internettet, jamen så kan du godt gøre tingene en lille smule mere indviklet.
Vi har valgt at tage den så simpelt som overhovedet muligt. Ikke for meget tekst. Det er der ikke nogen, der gider at sidde og læse igennem, hvis det er, at de hurtigt søger efter et rendegraver-udlejningsfirma. Vi har de her 3 faner heroppe, som der kan klikkes rundt mellem, og der er en kort forklaring af, hvordan det fungerer. Brugervenligheden er vidt forskellig, også afhængig af, hvad for en type side det er. Hvis du kigger tilbage på Facebook, så kan du sige, at brugervenligheden på den her side er forholdsvis høj. Men igen, den er noget mere indviklet, fordi at siden også har mange formål, så der er nødt til at være en masse forskellige ting, man kan klikke sig ind på, i forhold til, at der er masser af forskellige formål, som der skal linkes til, hvis man ser det i den forstand. Den her hjemmeside har kun ét formål, derved så kan vi også gøre det noget mere simpelt. Om lidt så vil Søren fortælle noget omkring designprocessen med vores hjemmeside, og til sidst vil Alexander fortælle lidt omkring et flowdiagram, hvad det er og hvad man kan bruge det til, og noget omkring optimering af loadtiden. Vi skal nu kigge på designet af vores WordPress-side. WordPress er jo et CMS-system, derfor er designet nærmest forudbestemt. Vi har valgt et tema her, og temaet det er egentlig meget simpelt. Vi har nogle forskellige farver. Vi har den hvide, meget simpel farve, og vi har en grøn. Den grønne farve går igen i vores banner her, og vi har valgt den grønne farve, fordi den symboliserer noget natur, og at vi arbejder i naturen. Selvfølgelig også, hvad laver firmaet? Jamen, de arbejder med rendegravere, så rendegraverne går selvfølgelig igen. Både i logo, banner og et billede hernede i højre side, hvor der vi viser vores Hydrema-maskine. Det giver rigtig god kontrast i siden at bruge de her farver. Og eftersom de også går igen hernede i både fanebladene, faneknapperne kunne vi også kalde dem, og sloganet heroppe. På selve siden, hvor der er teksten der er det bare en simpel grå farve. Og de her farver, de kan sådan set ikke ændres, eftersom temaet er valgt. Den grå farve er let læselig på den hvide baggrund, derfor er det også meget fornuftigt. Skrifttyper har vi valgt, at det er en meget simpel skrifttype, og det er meget blødt for øjet, hvis man kan sige det på den måde. Skrifttyperne kan ikke ændres som sådan, men her oppe i overskrifterne, der er den for eksempel meget blød. Den har ingen fødder på, og det gør det også meget mere simpelt og blødt for øjet, når der ikke skal læses så meget på en gang. I logoet der har vi valgt noget skråskrift. Vi synes det skulle være lidt eksklusivt-agtigt, selvom det sådan set er en håndværker vi taler om. Det er bare en meget fed måde at få noget effekt på et logo på, i stedet for at det bare er meget simpel tekst. Så det bliver noget skråskrift af en art. Kigger vi på alt det vi læser, der er det igen også noget uden fødder. Der er mere eller mindre ikke noget på den her side med fødder, og det er meget blødt for øjet. Heroppe i fanebladene har vi stor skrift hele vejen igennem, og det er igen ikke noget man kan vælge på WordPress, men WordPress designet har valgt det for os, og det giver til gengæld et rigtig godt udseende, og enhver kan læse store bogstaver. Derfor er det let at komme frem og tilbage på de forskellige sider. Heroppe i fanesøjlen, hvis vi skal kalde det bjælken, der er der bløde kanter. Bløde kanter, det giver også en god effekt, og det giver lidt design og stil, i stedet for at alting bare er i firkanter. Rigtig meget på den her side her er allerede i firkanter. Hvis vi kigger hernede for eksempel søgefeltet, og vi kigger på selve boksene her, selvom der ikke er nogen ramme, så ser det lidt firkantet ud. Banneret er selvfølgelig firkantet. Faneknapperne, de er yderst simple. Klikker vi på de forskellige, så bliver de markeret med en grøn farve. Den grønne farve går altså igen. Og på den måde kan vi navigere frem og tilbage, og på samtidig vide, hvor der vi egentlig er henne på siden. De her faneknapper, de fungerer meget let, og det er bare at trykke på dem, og så kommer man selvfølgelig hen til den næste side. Og vi kan altid vende tilbage til vores hjemside. Vi har valgt at tilføje nogle samarbejdspartnere herude til højre over vores billede af maskinen, der bliver udlejet. Samarbejdspartnerne, de er lagt ind med links her, så man kan se, at hvis der vi holder en mus over dem, så bliver det markeret med rød.
Klikker vi på dem, kommer vi ind på samarbejdspartnerens hjemmeside. Så der er altid mulighed for at tilføje eller fjerne eventuelle samarbejdspartnere, hvis det skulle ændre sig. Der vil selvfølgelig også være mulighed for, at kunne man tilføje nogle reparationsværksteder, eller hvad det nu ellers skulle være, hvis det var nødvendigt. Kigger vi på for eksempel en fan her, der hedder kontakt, så kan vi se, at nogle informationer om selve ejeren af firmaet, Michael Rasmussen, hans adresse på selve firmaet, og det ligger i Sorring. Telefonnummer, e-mail opgivet. Vi har lagt et krakkort herind. Det viser meget hurtigt og let, hvor der vi er henne i landet. Man kunne eventuelt have zoomet lidt længere ud, men skulle det være et problem, så har vi lagt et link ind, så man kan klikke og komme direkte ind på Krak. Og herinde på Krak, så har du selvfølgelig mulighed for at zoome ud og se helt præcist, hvor der er vi er henne i landet. Går vi tilbage her til hjemmesiden, så kan vi kigge lidt på produktionen af hjemmesiden i stedet for. WordPress er et CMS-system, og det betyder, at vi sådan set bare skal skrive tingene og ændre nogle ting, for at det hele det fungerer. Altså designet er mere eller mindre bestemt. Designet det finder vi herinde under udseende. Skal vi simpelthen lige åbne, ja. Og her der kan vi simpelthen vælge andre temaer, hvis det er det man lyster. Så det er der altid mulighed for. Vi har valgt det her tema mest fordi at det har de farver vi sådan set gerne vil have, men også fordi at det har muligheden for et banner. Mange af de egner sig til blogge, og derfor har de ikke et banner. De har eventuelt måske et billede her, der ligner lidt mere en avisartikel, men det er ikke alle, der har et banner på samme måde som vores. De forskellige sider, vi arbejder i, dem har vi redigeret herinde. Vi har lagt teksten ind, og så har vi formateret eventuelt teksten til det skulle se ud som om. Her der har vi lavet noget punktopstilling. Og går vi tilbage på de andre sider, så kan man også for eksempel kontakt. Så kan man se her, hvordan billedet det er lagt ind osv. Det kan også alt sammen læses i HTML, hvis der man hellere vil kode det i HTML. Links er hvor det er, vi har vores samarbejdspartnere, og de kan altid redigeres ved at indsætte et nyt link, eller eventuelt ændre navnet, hvis det er, at samarbejdspartneren ændrer sig. Går vi lige hurtigt tilbage til hjemmesiden her, så kan vi se den fulde side her. Alting går igen på hver side, udover selve hovedskriften her, som jeg har markeret. Altså, det er stort set det eneste, der skifter, det er selve teksten og overskrifterne. Så vi har altså mulighed for at navigere rundt, og der er blødt. Det er et blødt design, god kontrast og en yderst simpel hjemmeside. Når man går ind på en hjemmeside, så er der en load-tid. Denne load-tid kan variere meget, afhængig af mange forskellige ting. Hvis jeg nu prøver at gå ind på arbejdsopgaver, det tab der hedder arbejdsopgaver, så kan man se, at den faktisk går rimelig hurtigt. Og grunden til det er, fordi vi ikke har placeret et stort billede midt på siden. Og hvis man gør det, så kan det tage ekstra lang tid at load siden. Gå ind på kontakt, har vi et billede, men det er så ikke så stort, men det tager alligevel lidt længere tid at gå ind på kontaktinformationen. Jeg vil nu nævne nogle af de ting, man kan gøre, for at ens load-tid bliver mindre på ens hjemmeside. Man kan bruge et mindre billede. Hvis man alligevel formindsker sit 900 x 600 pixel billede, hvorfor så ikke bruge bare et 300 x 200 billede, hvis det er den størrelse man skal bruge? Hvis man ikke bruger et meget detaljeret billede, så er der ikke nogen grund til at bruge et PNG billede. Så hellere bruge GIF eller JPG billede. Og så har jeg fundet en hjemmeside man kan bruge, nemlig imageoptimizer.net, som fungerer rigtig godt. Her kan du se Image Optimizer hjemmesiden, og her smækker man bare et billede ind fra sin computer. Så vælger man hvad for en kvalitet man vil have på billedet, og så siger man hvor stort det skal være, og så optimerer den billedet for en. Har du elementer som kan leve under samme CSS-regel, men er under forskellige, vil det der også øge sin load-tid. Det man kan gøre er at man sætter alle sine elementer under samme CSS-regel, så det ikke fylder så meget. Det sidste jeg lige vil nævne, som man kan bruge til at reducere load-tiden på ens hjemmeside, er at man kan bruge en cache. En cache er et slags hukommelseslager, som gemmer brugernes information og kan for eksempel gemme billederne du har på din hjemmeside, og derved går det hurtigere for at brugerne kan komme ind på din hjemmeside.
Jeg vil nu fortælle lidt om flowchart og dens egenskaber, når man laver en hjemmeside. Når man laver en hjemmeside, så er det vigtigt, at brugeren kan finde ud af at komme frem og tilbage på hjemmesiden. Så hvis jeg nu prøver at gå ind på onsite.dk, så kan man se, at de har nogle masse tabs herovre. Hvis jeg nu går ind på tabeller, så går jeg ind på tabelhjemmesiden, så har jeg mulighed for at se de forskellige tabeller, som hører nedad. Det er del af flowchartet. Og så kan jeg komme tilbage i nyheder og se første divisions nyheder. Det er alt sammen noget med flowchart at gøre. Vi har gjort det samme ved vores lille hjemmeside, ved at nu står jeg i kontakt, så kan jeg nemt gå ind på hjemmesiden og arbejdsopgaver og kontakte igen. Jeg vil nu prøve at vise et lidt mere avanceret flowchart, som man kan lave. Hvis jeg prøver at gå ind på TV2's hjemmeside, så kan man se, at de har et meget avanceret flowchart. Så hvis jeg holder musen over her, så man går ind på alle deres tabs nedenunder, så går ind på han, hun og haven. Så kan jeg fra han, hun og haven komme ind på TV2 Play og hele vejen ned til Zulu Queries. Og det er sådan flowchart fungerer, hvis man laver det rigtig godt avanceret flowchart. Nu kan jeg så komme fra Zulu Queries og ind på TV2's første hjemmeside igen, og derfra finde alt det jeg har brug for inde på TV2. Jeg vil nu vise et eksempel på, hvordan man kan lave et flowchart til ens hjemmeside. Jeg har min hjemmeside her. Jeg har en forside, så har den et emne. Den har 3 emner. Den har bøger, film og musik. Hvis jeg går hen og klikker på bøger, så den side den fører hen til krimier og romaner. Hvis jeg går hen og klikker på film, så fører den også hen til krimier, biograf og piratkopiering. Og hvis jeg klikker på musik, så går den også hen til piratkopiering og Spotify. Og alle de her små underemner, de kan føres hele vejen tilbage til forsiden, og så kan man starte forfra. Så det er nemt at navigere rundt, og det er nemt for brugeren at finde de rigtige ting og komme frem og tilbage på hjemmesiden.